God aften, og velkommen til. Jeg hedder Pia, og jeg er Palscrap. Jeg skal lige have den kørt over på min computer her. Sådan, og der var også lyd på. Godt. Mellemtiden kan jeg jo lige se min flotte negle her, jo. De her neglebørger her, dem fik jeg over Helle. Så tænkte jeg, det skulle jeg så have på i dag. Nå, men i aften skal vi jo lave de her. Det er noget tag, det er noget lommeværk, det er noget kuvert. Og man kan jo lave det i alle mulige afskygninger. Så det er jo rigtig godt. Der er heldigvis ikke noget, der er ens, medmindre man sidder som et samlebånd og sidder og laver det. Men vi giver lige et par minutter og ser, om der kommer lige lidt flere på. Hej Mette. Og Mette skriver, hejsa og tak for sidst. Og selv tak for sidst. Det var super, super hyggeligt. Hold op, jeg var så træt, så jeg faldt i søvn næsten lige med det samme, da det var, jeg havde spist aftensmad. Jeg var træt. Og jeg skal også lige huske at starte. Jeg er i gang med at sætte et stopur på, så jeg kan nogenlunde holde øje med tiden. Så jeg ved nogenlunde, hvornår jeg skal starte og stoppe og så videre. Jeg sidder lige og nyder en kop kaffe her, imens vi lige venter på nogle flere her. Og venter på, at klokken bliver 8. Ja, det var hårdt at lave mit album. Ja, det var det. Og det sjove af det hele, det er, at dagen efter, der kom Heidi jo over. Og så ville hun også lave samme album. Det vil sige, så skulle jeg sidde og lave et sammen med hende også. Hold nu fast. Det er holdt hårdt. Men det har jeg gjort. Oh. Ja, der var ikke fyldt noget i den endnu. Den kan jeg da godt lige hurtigt vise jer, se. Hvor man så åbner her. Så har jeg ikke proppet noget her. Men det så har jeg så herinde. Og her så er jeg så sprunget over her og her, fordi jeg tænker, så kan man se de her flotte motiver. Og her har jeg så også sprunget over, så lidt nullerduller, kan jeg mærke. Og her også. Og her. Og jeg har slet ikke haft tid til at putte noget af det endnu. Fordi jeg har så mange idéer med junk journal, så jeg skal jo have det hele med her. Sådan. Det var bare lige hurtigt at vise det lille album her. Men jeg har selvfølgelig det i min anden. Jeg skal lige se her. Hej Karin, og velkommen til. Og hej Nina, god aften til dig også. Og Heidi skriver, hej. Hej Heidi, og velkommen til. Ja, tusind tak. Nå, nu er klokken over 8. Vi må sgu ellers komme i gang. Undskyld, jeg banner. Det var helt forkert. Vi skal have lavet dem her. Men først og fremmest vil jeg gerne lige vise, hvordan jeg får frem til alle de her bøger halløjer. Jeg sætter lige nogle forskellige ting frem her. Sådan der. Jeg har simpelthen fået sådan en kæmpe roman her. Og jeg tænker, at jeg skal lave den til en limbog. Det vil sige, at jeg skal bruge det inderste. Så det vi gør, det er, at vi fjerner lige alt det her. Og så kan vi gå ind og skære op her. Skal jeg lige se her, hvor langt den jeg kan skære op.
her med. Også næste måske. Ah, vi skærer den op her. Og jeg har sådan en her fra Martha Stewart. Og den her er købt hos Hensis Håndverden. Jeg tager den her. Det kan vi ikke, den sidder fast der. Nå, vi tager den her så. Det jeg gør, det er, at man kan se mellemrummet her. Det er ryggen på selve bogen, og det her, det er siderne, der er bundet sammen. Så vi skærer langs kanten af siderne her, stille og roligt ned. Og nu skal I selvfølgelig ikke gøre det i en bog, som I ikke selv har læst, eller hvis der ikke gerne vil læse den, eller noget i den stil. Fordi der er altså no turning back, når det er, at vi først har pillet den af og i gang. Sådan her. Der vil vi også godt lige have de her sider her. Den sidder også fast herpå. Og samme gør vi så også herover. Så langt den til selve, hvor bogen er. Det gør vi her. Ja, vi tog den med. Det er vi også nødt til her. Okay, vi sætter den her. Og så skærer vi ellers bare ned. Hvis jeg ellers kan. Vi prøver. Der er langs selve bogen her. Sådan der. Sådan. Så har vi den fri. Og så har jeg det her til en anden god gang. Den er meget fed hernede, synes jeg. Der kan man måske prøve billeder andet heroppe. Men den har vi til en anden god gang. Og så har vi så bogen her. Som vi så kan bruge til at lime på. Jeg kan lige noget af det her. Fordi så får vi jo ikke limen ud over det hele. Og det er jo ret rart, faktisk. At man ikke har det. Så den lægger jeg herud til siden. Jeg lægger min kniv væk. Og så går vi i gang. Jeg tænker, at vi kan lige så godt starte med den her. Den har jeg i lidt forskellige variationer hedder det. Jeg skal lige finde den anden her. Hvor den gemt sig? Jeg har en her. Og jeg skulle gerne have en til. Jeg har jo fundet så mange ting frem, jeg gerne vil prøve at vise jer. Nå, jeg kan kun finde de her to lige nu. Den ene er, at vi kan lime den fast på en bog. Så den her bare ind her. Bridge. Eller her. Og så har vi en lomme her. Og så har jeg lavet en fald ned lomme her. Og en på den anden side også her. Og så kan man også altid lave en lomme op her. Så det vil sige, når det er, du sætter den på her, så limer du kun der og eventuelt her. Eller man kan have den sådan som den her. Hvor man er bukket på den ene side, og bukket på de to andre sider. Og så kan man lige tage den her, og vippe den ind under her, og så proppe en klips på. Vi kan godt lige proppe en klips på. Vi skal lige have klipsene frem. De er her. Det er altid godt at have klips, når det er, man laver det her. Så kan man lige tage klipsen herned. Fordi så har du også lige en toxbox her. Det vil sige, at du kan lige proppe den her ned i, hvis det er det, du gerne vil. Og min hund snorker. Jeg ved ikke, om I kunne høre det. Oh my god. Men hvis vi laver den her først, som I kan se her, så er det bare en ganske almindelig side, jeg har taget. Så skulle vi ikke lige gå ind og her og finde en udmærket side her. Sådan der. Sådan der. Som I kan se, så skal vi folde den på midten. Hvis man ikke vil have den her kant her, så er det så nu, at I skal klippe den til. Og hvis I gerne vil, så kan I beholde den. Og ellers så kan I også bare gøre det, at I lige tager en lineal og lige også skriver siden op herover, hvis det er, man gerne vil det. Men jeg vil godt lige have den her til at være indvendig.
Så jeg bukker den også lige op her. Nu bliver den her lomme lidt større, fordi det her er lidt større sider af papir. Sådan der. Vi skal lige have en foam folder. Det er også en Martha Stewart. Sådan der. Så nu har vi den. Sådan der. Sådan der. Så hvis vi åbner den op her. Nu skal jeg lige se. Den bukker ind den vej. Ja. Nå, det er fordi jeg har den lige kant her. Okay. Og det var det jeg gerne ville være foruden. Godt. Så vi har den sådan her. Så tager vi den første side her. Og bukker ned fra hjørnet her af. Eller for der, hvor det er, den bukker. Man kan lige gøre sådan her, for lige at få en hjælpende hånd her til. Hvis man er ligesom mig, der ikke er god til det her. Sådan der. Og så skal vi have her. Når det er, vi bukker ind her. Nej, så bliver det på samme måde alligevel. Nå, skidt pyt. Det bliver sådan her. Så skal vi have den ene lomme til at være lidt større end den anden. Så hvis vi tager den her, bukker vi op her igen, og bukker den helt ned til. Sådan der. Så kan vi tage den anden her, og tage lidt mellemrum her. Bukker vi op her, så vi kan se, hvad vi laver her. Bare sådan cirka her. Sådan der. Så har vi en lomme og en ekstra lomme. Og så skal den så bukkes den her vej. Ta-ta! Så har vi den sådan her. En lille og en stor. Så kan man altså gå ind og svære det. Men jeg tænker, det der med at svære det, det kan I jo se på den her, så det springer vi lidt elegant over. Jeg tror også, I har sværtet rigeligt, så I ved, hvordan man gør. Nå, jeg tager et nyt stykke, fordi nu skal vi have lavet den her. Og den er jo lige med sammen, kan I nok se. Yes. Vi starter med at bukke den her. Whoopsie. Sådan der. Og vi bukker den også på den anden måde her. Sådan der. Så har vi den her. Så bukker vi den her vej. Fordi så skal I se noget smart. Nu har jeg godt nok proppet en sommerfugl på. Det er fordi, det drillede mig. Så kan man gøre det, at man limer her. Det kan vi også godt gøre. Vi kan godt lime. Så limer man ind her. Men kun ude i siden på den her. Nu får jeg godt nok ikke sværtet, men pyt med det. I kan jo se den færdig ved siden af her. Sådan der. Så det kun lige er ude i siden her. Fordi så har vi også en lille lomme her. Ej, hvor smart. Så smart, så smart. Så tager vi den her. Og så skal den jo ikke helt ud til kanten, fordi der så går den jo til med den her. Og vi skal gerne kunne se, at det er en lomme. Så vi til at starte med, så bukker vi den bare lige her. Sådan der. Den putter vi så ind under her. Men det vil sige, at vi åbner den lige op, helt op. Og så limer vi den her fast. Så vi er sikre på, at den ikke lige pludselig bipper mere op. Og til jer, der skal med på kursus her på mandag, der vil I også sagtens kunne bruge de her teknikker her til jeres indmad, der skal være i jeres junk journals. Men alt det, det viser jeg også, når I kommer. Så når vi har den her, så bliver vi nødt til lige at lime den fast ned her. Ned til bukningen. Så vi får dannet selve lommen. Og rupti. Sådan der. Og over. Og så ikke ud på mit bord, nej. Så gør vi sådan her.
Og så er det så, at vi skal vurdere, om hvordan vi skal have den her lomme her. Vil vi have den herude, eller vil vi, eller vil vi have den heroppe? Jeg tror, vi gør den ligesom den her. Så derfor har jeg så sådan en... herinde bagved. Sådan en her. Men også i mindre, hvis jeg ikke kunne få fat på den. Åh, det var okay, det var lige for lille. Så tager vi den her. Kan vi vende den om. Og så laver vi lige et hul her. Så vi er sikre på, at vi kan få fat på det, som der kommer indenfor der. Det var skønt der. Sådan der. Det vil sige, vi limer den herop. Fordi så har vi jo en lomme ude siden her nu. Sådan der. Der. Og så skal vi lige have limet det dernede igen, fordi det var lige gået op, kunne jeg se. Sådan der. Så skal vi finde ud af, om vi også vil have den her som den anden, så vi kan tage den ned fra og op. Men det vil vi ikke. Jeg vil godt have den som den her. Det vil sige, at vi limer den der er her. Den limer vi over på den anden. Så der putter vi lim på den. Den her er jo lidt mindre end den der, så derfor bliver vi nødt til at gøre det på den her. Sådan der. Sådan der. Og vi skal også lige have limet den her lampe, det har jeg helt glemt. Sådan der. Så har vi en lomme. Tager vi lige den her. Og tilpasser hov nok i papiret, det er en vellum. Der er her, og nu er der også her. Og så hvis vi sætter det ned på et stykke papir, så kan vi også få det her. Eller vi kan gøre det sådan der. Der er simpelthen så mange måder at gøre det på. Plus har vi også lommen op her. Så det var det. Hvis I har spørgsmål undervejs, så skal I bare spørge løs. Jeg kører jo altså bare derudad. Fordi vi har en masse, vi skal have noget i dag. Nå, det var de to. Så tænker jeg, vi skal have lavet den her. Og den her har vi jo været inde på at lave før. Det er jo bare en lille lomme her. Hvor jeg har nogle små dimser nede i, som jeg har tegnet og farvelagt for lang tid siden. Men det igen. Vi tager et stykke bog. En side for et bog. Et stykke bog. Hanne skriver, god aften. God aften, Hanne, og velkommen til. Så har vi den sådan her. Men jeg synes nok, den her den er lige bred nok, hvis det er, vi skulle have den ind i en af vores bøger. Så derfor gør vi det, at vi tager en lineal. Nu har jeg jo lidt forskellige slags linealer, jo. Så jeg tror, vi tager den her. Det er også den samme, jeg har brugt her. Så lægger vi den bare ned langs der, hvor det er kolonnen er. Hvor skal vi huske at trække fra den rigtige side af? Se, om vi kan se det hele. Det ved jeg sgu ikke, om jeg kan. Er jeg for langt nede, eller hvad? I må lige sige til. Så ryger man bare op her. Åh, det blev så godt deroppe. Pyt. Vi gør den anden vej. Og så kan man jo gemme den her ting, der er en sjov slip. Skal vi se her. Okay, det blev meget bedre. Man skulle altså rive den anden vej. Sådan der. Nå ja, jeg skal også lige fortælle. Det I også kan gøre, hvis nu er, at den her bagdims her, den ryger af, så kan I altså bruge den som bogmærke. Det vil sige, at vi laver det til et bogmærke, hvis det er, man har brug for det. Eller man kan bruge det sådan, så hvis det er, man gør den lige flad her. Sådan der. Så kan man jo selvfølgelig proppe gesso på og alt muligt krimskrams på. Så kan du også proppe den ind i din bog. Noget eller et tag.
Det kunne man også gøre. Nå, vi skal have den her. Vi kan ikke have sådan en stor lomme. Så vi kører videre her. Det er lige for, jeg får sved på panden. Der det gør ikke noget, at vi har den på. Skal vi lige se her, vi skal have den længere op. Vi tager den her op til. Der, tror jeg. Og så kan man nogenlunde lægge den lige efter linjen. Eller linjen hernede efter. Det kan man helt selv op. Jeg lader sådan en lille bunke herovre ved siden af. Til alle mine efterladenskaber. Det ryger ikke i min skraldespand. Og man sværter selvfølgelig også, hvor det er, man har lyst. Nu vi gør den. Den var da meget pæn, den der. Og så skal vi så have lavet en, på lige se her, min fine vifte. Jeg skal lige have luft. lad os se, hvad skal vi tage, hvad skal vi tage? Jeg tror, vi tager sådan en her. Nej, jeg tror, vi tager bare sådan en... en flad en. Vi tager sådan en her. Nu er der godt nok en anden slags en her på. Der er en af de store. Det kan vi også godt putte på. Og så tager vi den her. Og så har jeg bare lige sådan et tilfældigt stykke papir her. Klipper vi bare lige sådan der. Og vi skal lige have et par stykker af dem her. Så vi skal gå ind og gøre det lidt stærkt. Og den gad ikke. Kom ud. Det er det typiske her. Ej, nu går det da rigtig glæde her. Hold da lige op med det. Sådan der. Skal vi lige have lagt noget af det her væk her? Væk med den her. Så bare vi tager en af dem her i stedet for. Det bliver bare en tilfældig, det bliver den her. Og så kan man selvfølgelig også svære det lige så tosset, som man har lyst til. Jeg tror lige, jeg tager en slags lige under kanterne ordentligt af her. Det må godt være lidt pænt jo. Men så har man sådan nogle her, så kan man altid tage dem frem, og så begynde at pynte dem lige så tosset, som man har lyst til, når det er, man er i gang med en junk journal. Det er altid godt lige at have sådan et par små idéer til, hvad det er, man gerne vil have i sin junk journal. Og jeg skal også vise jer noget lige om et øjeblik. Fordi jeg har lavet sådan en idébog. Og den går simpelthen ud på, at jeg har en masse idéer. Til en junk journal, eller til junk journals i det hele taget. Og der kan man så føre tingene ud i livet, hvis det er det, man har lyst til. Eller også har man bare den der til at sige, når jeg, hvad kunne jeg tænke mig at lave? Og så bare lave ud af det. Og så lave nye hver gang. Sådan. Jeg klister lige den her først bagpå. Og jeg gør det kun på den ene side. Altså putter sådan en her på her med en brad på. Så der, det er cirka godt nok der. Den der kan komme igennem, det tror jeg godt den kan. Jeg tror der er levende musik et eller andet sted her i nærheden. Eller er det dig, der spiller højt musik, Heidi?
Hanne skriver, hvor er din dims, du laver huller med fra? Er det den her, jeg laver huller med, eller var det dem her, du tænker, Hanne? Hvor blev den af den af? Den lå der. Og den her skal vi så også lige have lavet et hul i. Det kan godt være, at vi skulle have sat den sådan her. Sådan her. Nå, det blev helt skævt. De er ret gode til det med at lave dem skæve. Så sætter vi så ind her. Det gør ikke noget, så gør vi bare sådan her. Men vi limer lige ham her drengen på. Det bedste vil selvfølgelig være, at man bruger noget glossy essence. Det er suverænt godt. Og det kan man købe i to størrelser hos Hintes Hobbyverden. Jeg har selv lige købt en lille en i dag. Skal vi se, hvor han vender der. Jeg kom lige til at snolle en masse ting. Noget værd noget. Så holder jeg lige på den her et øjeblik. Er der nogle unge mennesker på gaden? Hold da op, det lød bare som om, det var noget live musik eller et eller andet krimskrams. Hanne, hvis det er dem her, du mener, så har jeg købt dem af en eller anden privat person på et tidspunkt, da det var, at der var en, der skulle stoppe med at lave scrap. Men jeg mener, at uden at sige for meget, så hobbybåden vil jeg gætte mig til, at har dem her. Eller hendes hobbyverden også måske. Det kan jeg ikke svare på. Det ved jeg faktisk ikke. Det er ikke noget, jeg kiggede efter derinde. Så sætter jeg den her lille dreng på her. Og så skubber den en lille smule ud. Og så bukker jeg lige en lille smule, så jeg lige kan få ordentligt ind her. Og så sætter jeg lige et par fingre ind under her. Og maser op. Sådan der. Så har vi den her. Og så skal vi lige have en snor. Vi kan lige nuppe en hernede fra. Jeg har sådan en kæmpe krukke her med rester af alle mulige hvad hedder det? Ja. Alle mulige ting. Det er både bånd og snor og alt muligt. Og vi skal da lige have limet vores lomme her. Der skal vi nok lige tage den inden på den kant, der skal vippe op. Der tager man lige indenfor og kører den lige ned. Fordi at de der buninger, de sidder ikke lige over for hinanden. Helle skriver, du er så dygtig og fuld af gode idéer. Ja, jeg er så. Jeg har masser af idéer. I skal også få lov til at se min bog lige om et øjeblik. Så har vi den lille her. Og Hanne skriver, nej, den store, du brugte, da du foldede. Okay, det vil sige, det er dem her. Dem her har jeg købt hos Hobbyhjørnet i Fuglebjerg. Der købte jeg også de små her til hjørnerne. Og til at lave de der tabs. Og runde hjørnerne her. Jeg mener, at man køber de her tre sammen. Du må ikke hænge mig op på det, ellers er det kun de to, og så den for sig. Jeg kan ikke helt huske det. Men der er noget i den dur i hvert fald. Og dem her køber man så hver for sig. Men jeg mener, det var... Jo, det er nede i Hobbyerne, jeg har købt dem der. I Fuglebjerg. Nå, så skal vi have den her på. Jeg vil lige have drengen til. Sidde pænt. Og nu er det meget stift, det her bånd her. Så vi nøjes bare med at dreje det rundt i stedet for at binde sløjfe.
Og så kører vi den bare ned her. Og op. Ej, det er omvendt, piger. Kør den ned her. Og så op. Og så ned. Og så op igen. Og så kan man så køre den rundt. Ind under det der papir der. But, but, but. Det kan godt være, man skal lige have noget, der er lidt stærkere, når man bruger sådan noget hårdt. Noget her. Så klipper man den bare ellers af. But. Og så kan man putte perler på, eller hvad man nu har lyst til. Ja. Det var så lige tre ting allerede. Hvad siger I så, hva'? På 29 minutter. Halløjta, eller siger der bare. Det er dem her. Dem lægger vi så lige væk. Så skal I have lov til at se nogle af mine idéer. I får ikke dem alle sammen. I kan få nogle af dem. PT har jeg bare taget sådan en bog og pillet sider ud af. Som jeg bare lige har lavet et par sider blive i. Så jeg har siddet og revet ting ud. Sådan så jeg så kan putte i her. Og der kan man jo gøre det her. At hvis man så ikke har en symaskine, og man gerne vil lave sådan et tag. Hvis man nu har lige med et par sider sammen her i bogen. Så kan man jo sy det rundt. Eller også kan man bare tegne den. Altså kan du bare tegne rundt. Som om at det er syet på. Det er jo lidt smart, ikke? Og så er der sådan en sjov en her. Men husk, det er kun nogle idéer, jeg har. Og den kan jo sidde inde i en bog sådan her med nogle billeder på, eller en blomst, eller en lille domme der og en domme her. Og så fandt jeg lige den her. Det var faktisk på Pinterest. Der er der en, der har lavet et kort. Så tænkte jeg, okay. Og der flyver en flue rundt her. Det kan da også bruges til en domme. Så den lavede jeg lige, og så tænkte jeg, så kan man bare lige bukke det ned og større op, og så lige lave de der huller der. Hullerne, der har jeg bare brugt min hulle halløj her og klipset huller i. Lidt skæve, men pyt skidt. Og den her havde I jo set, hvordan jeg laver. Der har jeg lige lagt en film op, jo. Ja. Jo, så er der også den her. Den synes jeg også er lidt fed, måske. Ligesom hvis der du tager ryggen på den der bog der. Så kan man bruge den som sådan her. Og proppe sådan nogle dimse dut på. Og så bruge den som en sidelomme. Eller du kan tage et stykke... hvad hedder det? Sidepapir. Eller sidebog her. Og så folde den lige her, der hvor den skal foldes her. Fordi så har du en lomme her. Sådan her. Så har du en lang lomme her. Og så kan du også have en lang lomme indunder her. Og så kan man putte et eller andet på. Og så har jeg prøvet de der på, som jeg også har lavet en film med. Sådan der. Okay. Ej, hvor fedt. Hanne skriver, at hun faktisk lige har fundet en bog, der næsten er som min. Og det er da lidt fedt. Men så er der ellers masser af idéer her. Og der er dem her, som jeg også lige har vist en film med. Men jeg vil faktisk gerne lave nogle af dem sammen med jer. Så jeg tænker lidt, at vi skal hoppe ud i den her. Oh, den computer var godt nok ved at blive varm. Jeg har også en masse gode idéer her. Den her, den lavede jeg også på filmen. Lægger vi lige væk her. Så kan man tage en side og sværte, bare sådan lade rive siden af, og så bare sværte. Og så prop noget blonde på. Man kan tage sådan et fint stykke papir, lige prop en skrivefelt på bagpå, eller et eller andet. Eller lave det som en side, så man kan åbne op sådan her. Eller lægge den her for eksempel. Så åbner man den op her. Det kan man også. Man kan også tage sådan en lille kartonpapir her. Og så bare proppe et hvidt i på. Og en tag ned i. Ta-ta, en blomst.
Det er de mere simple, dem her. Og man kan også lave noget collage her. Hvor man så også kan sætte den ind i sin junk journal. Sådan her, så har du en midterbørge her for eksempel, ikke? Eller man kan tage en af sine serviet. Dem så det, eller så er det det der dessertpapir, tror jeg det her. Mellemlægspapir eller et eller andet. Så sværter man den bare, og så putter man en blomst på indeni. Lige sådan med et simpelt dut. Og Hanne skriver, at den er fra 1937. Åh, den gad jeg godt at se. Hvis det er, må du meget gerne tage den med, så jeg kan se den, når det er her på mandag. Det kunne være rigtig, rigtig fedt. Og så er der bare sådan en her, hvor der man kan putte noget ind her. Og så hvis der man sætter den fast her, så kan man også putte en bag i her. Sådan der. Vi har bare sådan en rund en, hvor jeg har klistret noget blonde ned, har skrevet smuk indeni som udenpå. Og så en lille sød blomst. Og her der har jeg taget et nodehæfter. Ganske almindeligt nodehæfter. Gjort det til en A5 størrelse. Bukket det. Puttet en blomst på. Proppet noget ned her på. Der er lidt for sådan noget gage, noget for en tommelfinger og bandage. Og så et stykke bånd og noget tekst. Hanne skriver, at jeg har fundet nogle gamle bøger, jeg har pakket til mandag til fri afbenyttelse. Og det var en sød tanke. Tak for det, Hanne. Det var sødt. Og så ind i, der har jeg lavet et lille skrivefelt her, og så kunne man ellers bygge videre. Eller man kunne for eksempel proppe den her ind i. Det ville også være super, super, super flot. Sådan der. Man kan tage sådan en her. Et stykke bog. Prop noget vellum ind i. Altså først lave lidt i et hul selvfølgelig. Så noget vellum på. Folder den sammen. Og vupti, så har du også en lækker lomme. Men nu vil jeg gerne vise, hvordan vi også laver lidt her. Der var sådan en her. Den vil jeg også gerne lave sammen med jer. Så vi laver de to der. Og den her har jeg lige lavet sammen med Heidi. Der viste jeg hende, hvordan man lavede collage. Det blev noget af et langt tak. Nå, vi starter ud med den der. Nu er vi i gang med at lave noget her. Vi skal ikke bare sidde der og snakke. Vi skal også arbejde. Nå, baggrundspapiret her. Det er fra NHH Design. Det var en pakke, jeg fik af hende. Som jeg skulle prøve, og som tak for noget. Ja, noget. Men jeg synes da lige, at vi skal hoppe ud i det igen. Lad os se, hvad vi kan finde på. På den ene side, der er de jo i ens farve. Med lidt rå look. Det kan jeg jo rigtig godt lide. Og på den anden side, der er der alle mulige dudelutter på. Og nu er jeg ikke så meget til prikker. Var det ikke noget om, at... Nu skal jeg lige se her om... Jeg tænkte, det skulle måske være gråt den her gang. Den her grå. Den var da så meget fed. Den her grå. Ah. Jeg bliver for mørk. Nå. Jeg tager den grå her. Og som I kan se, så er den her meget længere end papiret. Men det er fordi, man behøver jo ikke det her papir hele vejen ned. Og så er der jo til en lomme. Og så er der også til en flap bag i, så man eventuelt kunne sætte... nu skal jeg lige tage min bog her. Kom her, lille vand. Kom her. Man kan eventuelt have den udenpå her. Og flap den. Du kan sætte den bagpå,
og flap den. Eller du kan have den foran selvfølgelig og flap ud her. Eller man kan sætte den op på en side, så man både har en tuxbox her, og man kan vippe op der og lave et eller andet sjovt der måske. Eller man kan sætte den fast på selve siden og bare gøre sådan. Der er oceaner af muligheder om, hvad det er, man kan gøre. Og som sagt, der er ikke noget af det, der er rigtigt. Der er heller ikke noget, der er forkert. Så det er jo bare at hoppe ud i det, sådan som man selv synes. Så har jeg taget noget blomsterpapir her. Og det er noget Prima Marketing. Og som I kan se her, så har jeg lavet en lille lomme her. Der er ikke nogen bag i der, det glemte jeg. Jeg proppede lidt blonde på her, her og her. Og hernede, der er der så en lomme. Og så er der så også en sød lille lomme her. Jeg prøver lige at vise detaljerne først, så I lige rigtig kan se, hvordan den hænger sammen. Sådan der. Og vi syr ikke noget overhovedet. Det behøver vi ikke. Jeg skal lige have fundet noget pyntepapir. Nu var den jo grå. Jeg har sådan en kæmpe pose her, kun med mønsterpapir. Vi skal se. Kan den her passe? Nej, det kunne den så ikke. Okay. Så skal vi måske over i den her nede. Lad os se, hvad vi har lige hernede. Nej, heller ikke. Det er jo sådan mere lyseblåt, eller mere blåtagtigt, end det er gråt i hvert fald. Så vi skal nok finde noget blåt i stedet for. Eller den her måske? Nej. Det skulle ikke lige nemt. Nå, jeg tror godt, jeg ved, hvad der så kan passe. Det går nok en større rest, den her. Nej, det var det ikke. Det skal heller ikke være den. Jeg har noget blåt her. Noget blåt blomst. Det passede lige præcis. Ved I hvad, så tager vi den. Så har jeg også et eller andet blåt her. Lad os se, om vi kan bruge det til et eller andet sjovt. Lad os se. Ja, jeg tror, vi holder os til det der. Godt. Jeg lægger lige den her til side. Sådan der. Vi skal også bruge en perlekæde. Og den har jeg herovre. Der har jeg også en fin rulle, jeg købte af en, der solgte ud af alle sine smykker, så det var jo rigtig lækkert. Hvad skal vi mere bruge? Vi skal bruge noget blonde. Det tager vi ikke det. Det tager vi heroverfra. Lad os se. Og her er en del af det her, så lad os bruge noget af det. Nej, det er næsten for stort. Lad mig se. Jeg har lige fået den her hælde. Så kan vi da bruge noget af det der nede der. Og så det der. Yes, det gør vi. Godt. Og så skal vi bare bruge et stykke karton. Og der er en her. Lad os se, om det er den samme størrelse som den her. Det var det ikke. Okay, det var tæt på. Men det gør ikke noget. Vi skal alligevel have skæremaskinen frem her. Sådan der. Så sætter vi lige den her væk. Så starter vi med at skære vores hvide karton her. Kan vi se, hvor bred er den her. Den er 10 cm. Vi kan også i den her 10 cm.
Det er godt nok kun lige en millimeter. Kan I se? Den smider jeg altså ud. Den gider jeg ikke at gemme. Ikke alle de der strimler der. Lad os se. Hvis vi bare gør sådan her måske. Og så bare lige laver sådan en lille hak ned. Så ved vi, det er det, vi skal have skåret. Der cirka. Sådan der. Den gemmer vi. Sådan der. Så skal vi have den her til en domme først. Jeg tænker, vi skal have noget af det her rå look her. Her. Så hvis vi siger 10 cm her først. Fordi så kan det her være toppen. Kan vi lige se, hvor meget vi kan tage af den her. Hvis vi ser her. Hvad passer det så? Så passer det hernede til. Og derop. Nej, det passer ikke. Fjern lige den der igen. Vi gemmer lige den her. Vi siger 10 cm også for den her så. Nå ja, og de her, de er ja, hvad er de egentlig taget? 15 gange 15 cm. Sådan der. Og så har vi også set en lille lomme her. Det skal vi ikke bruge. Vi skal bruge den op foran. Sådan der, sådan der, sådan der. Yes! Vi ser lige med den her lomme her. Den er ikke så stor som den anden, men det gør ikke noget. Så hopper vi lige ned her og kigger. Hvor meget har vi til overs? Vi har 2 cm cirka, så vi tager 1 cm fra. Bare fordi jeg kan. Sådan. Så har vi en slip der. Godt. Det var den. Og da. Så skal vi lige have bøntepapiret her. Så skal vi jo lade den der ind i midten. Lad os se, hvor stor den her er. Der og der. Sådan der. Så det vil sige, at vi skal have den 10 cm. Der står en eller anden skrift her, så vi skal lige holde øje med, om den står rigtigt. Det gør den. Vi siger 10 cm her. Nej, det skal vi ikke have. En centimeter på hver sin side, så det er 8 cm, vi skal ned på. Sådan der. Den her ligger jeg langt væk. Den skal vi ikke bruge mere. Så tager vi den her. Og så ser vi, hvor langt ned vil vi have den her. Så hvis vi siger cirka en centimeter på hver sin side. Og her. Og så en centimeter herfra. Så det må cirka være her omkring. Lad os prøve at se. Ja, jeg har meget mere at hakke mit papir. Fordi jeg gider ikke at måle. Der er ikke rigtig plads til, at jeg kan slå den der dims ud alligevel. Så det bliver cirka 10,5 cm. Lad os se, om det er rigtigt. Sæt den op. Sæt den her op. Whoopsie. Sæt den her hernede. Det passer meget godt. Hold nu fast. Super. Så skal vi have en lille lomme på neden. Så tager vi her. Og den er 10, så ser vi 8 cm. Det passer meget godt, gør det ikke det? Så sætter vi den herover. Så ser vi cirka her. Og 6 cm. Okay, den skal nok lige være 3,5 cm, tror jeg. 3. Vi tager 3 cm. Ja, vi tager 3 cm. Sådan der. Og det her til. Sådan der. Skal vi se, om vi skal bruge det her mere? Det skulle vi jo næsten. Lad
Lad mig se, vi kan jo tage den her herinde i. Og så tager lige et lille hjørne af den her. Ved du hvad? Jeg tror sgu, vi putter den her op i stedet for. Det ser sjovt ud. Nej, det er ikke særlig fint. Og det her stykke er ikke særlig stort. Hvad har vi her om bagpå? Vil det være pænt til? Nej, det vil det ikke. Og så tager vi noget hvidt. Vi tager simpelthen noget hvidt. Sådan der. Ja. Vi siger, at den her den skal være... Skal vi se, der er 1 cm der. 1, 2, 3... 4, det vil sige 6 cm. Ja. Så skal vi lige måle fra her. Lad os se 8. Og se, hvordan det ser ud. Ja. En lille tand mindre. Vi siger 6,5. Nej, vi siger 7. Eller tage lidt af gangen end for meget. Vi tager lige 1 cm af her fra kanten her. Hvad er den? Den var 6. Så tager vi 5. Yes, meget bedre. Og så skal vi gøre de her lomme her. Hov. Mette skriver, smed du den ud? Ja, jeg gjorde. Jeg smed den ud. Hej Lisbeth, og velkommen til. Lisbeth skriver, kan man læse kommentar, når live-videoen er færdig? Til dels ja. Hvis man har været inde og se filmen, eller man har sat sig på, at man deltager, eller sat sig måske, så kan man. Men ellers så kan man ikke, fordi jeg lægger filmen op på YouTube, og så fjerner jeg alle kommentarerne. Og der nævner jeg så bare, hvad folk de siger. God aften, Tina, og velkommen til. Hanne skriver, har længe tænkt, at du havde pletter på kameraet. Hihi. Det var min egen. Ej. Hanne for pokker. Nej, jeg har ingen pletter på kameraet. Skål i kaffe, ja. Hold nu op. Den var god, den der. Jeg har tit tænkt, om du havde... Ej, for pokker. Så jeg skal så lige have en lille... Ja. Det ligger vi også lige væk. Vi skal jo have en lille... En lille lomme til denne her. Så jeg tænker, at den skal vende den her vej. Nej. Eller den her vej? Nej, det var den her vej. Den her er 5 cm. Det vil sige, det skal den her også være. Vi tager de 5 cm fra. Sådan der, og væk med den. Put. Sådan der. Og så har vi den her. Skal lige vente rigtigt. Sådan der. Og så vil jeg have den herop til. Og gå derned til. Det vil sige. Hvor langt er den her? Den er på 7. Jeg tager den lige på 7. Nej, 6. 6 cm til at starte med. Sådan der. Så vil den væk. Så passer den der. Så tager vi sådan cirka en. Ja. Sådan øjemål, at vi har en lille kant her, og vi også har en lille kant hernede. Og så er det jo bare at lægge den efter sin skære, eller så tager man bare en saks. Og ja, sådan der. Og klipper skivt. Og så har vi den her lille søde lomme her.
Det var der. Godt, så skal vi have perlekæden klar. Vi fjerner lige den her. Så jeg kan få den ind på plads. Jeg tænker måske lige at lime det her sammen, så vi lige har det. Jeg tager lige en tår med kappe. Og jeg har været i gemmerne her. Jeg har også lige fundet nogle gamle billeder. Det er fra min fars side af, tror jeg nok. Eller også var det min mor, så kan jeg ikke huske det. Nej, det er fra min fars side af. Der er en masse billeder her. Det er ikke kun de kopier. Jeg har originalerne liggende, som vi helst ikke bruger. Sådan der. Lad os se, den kan også godt komme ikke der. Vi limer lige det her fast på. Så vi starter selvfølgelig med den store af dem. Og der skal være lim over det hele. Så vi tager min bogbinderlim her. Og så kører vi det bare ned af her. Og det er jo lidt lige meget, hvordan den vender og drejer. Skal bare se her. Så gør vi det her. Vi vender den her vej. Og sætter vi den ned her til her. Det er en ting, jeg har lært. Og så presser man ud til hver sin side. Det er fordi, jeg kan ikke finde ud af at sætte det lige. Og så lærte jeg lige det der fede tricks der. Jeg prøver mig bare frem. Sådan der. Så skal vi lige have den her lomme på. Og der skal vi jo huske, at vi skal have den enten den her vej, eller den her vej. Så jeg siger altså til mig selv, der hvor jeg tager mine fingre, der skal der ikke være noget lim. Så jeg vender den om sådan her. Og det er kun ude i siden, at vi lige skal kun lime. Sådan der. Og vi gør samme princip, eller teknik, eller hvad det hedder. Sådan der. Ta-ta! Så sidder den fint. Så lige har det her af her. Mette skriver, er i øvrigt blevet rigtig glad for bogbinderlimen. Så jeg må også ud og shoppe. Tak for prøven. Det var så lidt. Og det er Hobbytik, jeg har købt den af. Og jeg tror nok, de er kommet tilbage på ferie. Jeg er ikke sikker. Jeg ved ikke, hvor lang tids ferie de skulle have. Nå, så skal vi have den her på. Og den skal jo cirka sidde i midten. Af midten heroppe foran. Her. Så den limer vi også lige på. Man kan jo godt gøre det, at man tager en dobbeltklippende tape med noget pude på. For lige at løfte den lidt. Men hvis der den skal ind i en bog, så er det ikke særlig smart at have for meget på. Så man skal helst gøre det flat. Så vi gør den flad. Det gad jeg også godt min mave var. Og ja, jeg må godt lige prale. Jeg har tabt 10 kilo. Hvad siger I så, hva? De 10 kilo, de er lige raslet af. Tju. Ej, det har så været over en lang periode. Men nu sker der endelig noget. Og det er bare så fantastisk. Jeg elsker det. Sådan der. Og teksten vender den rigtige vej. Og her kender jeg ikke nogen tricks. Så der gør jeg bare det. Jeg siger, der skal være lige meget der, lige meget der og der. Fordi så passer det med over på den anden side. Så lige, det tror jeg. Hanne skriver, tillykke, det er flot.
Tusind tak. Tusind tak. Så tager vi lige den her og limer på her. Lisbeth, hvorfor spurgte du, om man kunne se det? Altså, det er ikke nogen andre end dem, der er her, der kan se det. Udover dem, der så har sat sig til at, som måske, eller som deltager. Det kan jo gå ind og se begivenheden igen. Men ellers så kan man ikke se den. Og heller ikke, når jeg prøver den op på YouTube. Så kan der ikke nogen, der se. Men så er der ikke nogen, der kan se, hedder det. Og her, der tager jeg også begge kanter her. Der og der. Vi tager lige her ned til kanten her. Sådan der. Mette skriver, flot, godt gået. Tusind tak. Tusind tak. Sådan der. Og den her kan vi jo også sagtens lime på. Så skal vi også have noget blonde på bagefter. Så jeg tænker, vi skal have den lige. Først og fremmest. Lad mig se den. Jeg tror, vi tager den der. Så vi limer lige det her. Der kunne man selvfølgelig også gøre det, at man kunne lave det til en domme, der også er her om bagi. Men det gider vi ikke. Vi gider ikke. Der er rigelig lommer. Rigelig. Sådan der. Og så vil jeg have den cirka her, tror jeg. Det passer meget godt. Sådan der. Så skal vi lige have den lidt om hernede. På den anden, der viser den godt nok, at den går helt ned til. Men det vil jeg ikke her. Jeg tror lige, jeg venter med den her. Det er lige meget, det kan vi godt sætte på. Og igen det, jeg sætter min finger her, hvor der ikke skal noget lim på. Nu skal det jo være en lomme. Jeg er snart ikke mere i. Sådan der. Så sætter vi den ikke helt ned, men næsten. Sådan der. Og prøv at se min negle, den er ellers meget godt her. Jeg ved ikke, om Lisbeth stadig er her. Sådan, så skal vi lige have det her på her. Så jeg tænker, at vi tager her. Jeg kan finde noget at klippe det lige over. Det er altså bare super yndigt, det her. Det er helt vildt yndigt. Jeg er helt pjattet med det. Der er vi lige lidt af kanten mere på. Jeg skal lige sætte lidt højere op, så jeg skal se, hvad jeg laver. Sådan der. Det skal vi have på her. Så skal vi lige have lidt på lommen hernede. Der tænker jeg, at vi tager noget af det her. Der. Sådan der. Ellers skal vi lige have
den her er på. Nej, så er det sådan her måske. Det ved jeg ikke. Vi skal i hvert fald også lige have lidt på lommen her. Så skal vi ikke have noget af det der købskrejs på. Det er bare så flot det her. Det er sådan noget guldkover og lignende-agtigt. Op i min bøtte. Se det her. Hold nu fast. Jeg skal lige klippe den her lige. Sådan der. Og så kan man lige trække nogle af de her snore fra her. Sådan der. Så kan vi prøve det på hernede. Det kommer altså til at blive rigtig, rigtig flot det her. Det må jeg sige. Når du ikke mærker til, at der er ingen sværte, der er ingen stempler. Der er ingenting på. Intet. Udover blunder. Men det er nok også fordi, jeg er blevet helt pjatte med det. Så lægger vi den lige der, og så kan vi se, at det er lige her omkring, at vi skal have puttet lim på. Sådan der. Når vi den lige om. Sådan. Så kan vi lige strække noget sådan der. Vi tager den næste. Det kan vi lige ovenpå her. Nej, nederne her må det være. Så jeg kan se nogenlunde, hvor bred ind et stykke der er. Det nemmeste det er altid at putte lim på selve papiret, i stedet for at jeg skal sidde og nøgle med det på, på blonden. Med mindre selvfølgelig, det er en fin, fin blonde på et fint stykke papir, hvor man kan se det resterende. Fordi så skal man selvfølgelig ikke. Så lige op i lommen her, så jeg lige kan få presset den her ned og op. Så det sidder lige her. Men alligevel helt op til kanten af lommen. Sådan der. Så skal vi lægge den sidste på. Jeg klipper noget af det her. Dudelut af. Jeg forstår altså godt, når det er i griner af mig og mine dimser og dutlutter. Det var så godt. Det vil jeg også selv gøre. Nå, så er der gået en time. Mine søde venner. Og bare se, hvor langt vi er kommet. Vi har allerede lavet rigtig mange ting. Og vi har gennemgået en masse ting. Så og hvis der er nogen af jer, der har spørgsmål til nogle af de ting, I har set til at starte med, spørg om jeg vil lave en film med det, fordi så laver jeg da bare lige en film med det. Ingen problemer. Men det bliver ikke i dag, det bliver bare så en anden dag. Åh, skål i kaffe. Så skal vi have noget af det her på. Det smarteste man kan gøre, i stedet for at man lægger det på sådan her i en køre, det er at man tager og måler her. Der. Sådan der. På den side. Og så skal man lige strække i det her. For ellers så buer det for meget. Sådan der. Og så skal vi her oppe. Sådan der. Og ned for neden. Sådan der. Så kan vi også sætte den væk. Ta-ta. Nå ja, hvis man nu lige er på farten, så kan man jo også lige lave sådan en lille æske til sine blonder og bånd, så de ikke ligger og bliver krøllet eller får kanter eller noget.
Jeg laver en lille film med den her. Det var da det var, jeg skulle på Scrappy Manga sidst. Så tænkte jeg, så kunne jeg lige lave den der til. Jeg fik bare aldrig at pynte den. Det var også lige meget, når den bare skulle ligge i sin taske så tage op. Nå, så gør vi det, at vi skifter den her ud. Den er sikkert mega god også til det. Men jeg vil gerne lige være på den sikre side. Så jeg tager lige den her. Og så lægger jeg den lige ud her. Sådan der. Og så lægger jeg det lige i kanten her. På det nederste af papiret. Og det er lidt blå her på NHH Design. Mønsterpapiret kan jeg ikke huske, hvor jeg har fra. Og så putter vi det bare på hele vejen rundt. Det når ikke at tørre, så I kan sagtens proppe det på hele kanten. Op til. Og pas på med at presse for hårdt, så der kommer sådan nogle kæmpe dutter ud. Det er ikke så godt. Der skal helst ikke for meget lim på. Og så kan man jo lave en blå Jean-Jean-Rolio. Det var deres mening, at jeg skulle have lavet den sådan lidt grønagtigt, fordi jeg har fundet blonder i grøn og alt muligt. Det ligger her ved siden af. Jeg siger, nej, det kan jeg lave en film med i morgen. Ikke en live. Men en, som I kan se, hvor det er, jeg laver også nogle indlæg til Jean-Jean-Rolio og så videre. Sådan der. Hvor skal den lidt længere ned? Så nu har jeg taget for meget her, tror jeg. Det var ikke så godt. Jeg streger også lige den her. Lenny skriver. Hej, Pia kigger lige med, mens jeg drikker kaffe. Det lyder fornuftigt, Lenny. Og god aften til dig. Godt, du kunne være med. Og jeg håber, du har det godt. Sådan der. Og så den sidste på her. Sådan der. Og det der glas, jeg synes, det kan man så få hos Hintis Hobbyverden. Og blonderne her, det har jeg ingen anelse om, hvor Helle har købt det. Men jeg tror næsten, at det er nede i Spanien. Hvor de lige har været. Klipper lige det herfra. Sådan der. Sådan der. Og det gemmer vi selvfølgelig alt det herovre. Sådan der. Så skal vi jo så have fyldt noget i vores lommer. Lad os se, om vi kan finde en blomst her, der er blå. Den er lilla, orange. Orange vil måske også være meget pænt. Den kan jeg ikke gå ind i. Der er noget med noget blåt på her. Godt nok noget lyserødt også. Og de her, de er for Nick the Booksmack. Hun laver sådan nogle gratis, nogle man kan printe ud en gang imellem. Okay, de er så alt for store der, så kan jeg se. Om jeg kunne måske have haft den hernede i. Ja, så. Så kan man bare ikke rigtig se den der. Godt at den her lomme skulle være lidt mindre måske. Eller den der lidt højere op. Lad os lige se, hvad vi har her så. Så har vi sådan nogle
sjove billeder her. Der er lige nogen, der kører ræs. Og hende der, hun ser rigtig glad ud. Eller ham her med katten måske. Vi tager ham der med katten. Han ser også glad ud. Det var vildt, at bare lige over her. Så kunne man jo selvfølgelig lige proppe det oven på et eller andet, fordi det er det kun på fotokopipapir. Det er 80 gram, tror jeg, det hedder. Sådan der. Og vi skal lige have prop på den der, så den ikke tør ud. Helle skriver, Tommy og jeg spiser de lækre lakridser. Han siger, du er en god eller du har en god smag. Ja, selvfølgelig har den en god smag. Men det lyder godt, at de er lækre. Og Hanne skriver, fik lige tabt mobilen, så jeg røg ud. Søde Hanne dog. Man skal ikke smide med sin mobiltelefon. Det går ikke. De går bare i stykker. Nå, hvad skal vi finde på hernede? Hvad har vi af sjove ting og sager? Og vi kunne lave vores egen lille tag. Bare se her. Så tager vi sådan en her, og så putter vi noget washi tape på. Ikke sødt. Men noget blot noget med stjerner her måske, hvis jeg kan få det op. Åh, det er svært at få op. Ja, det kan man godt. Så skal vi bare se, så laver vi sådan en lille tab på. Gør vi her. Der. Så finder vi ud af, hvor højt op vi vil have den. Vi vil gerne have den rimelig høj. Der cirka. Og så hils lige også Tommy. Sådan der. Ja, andre må selvfølgelig også godt hils jeres bedre halvdel, eller dårligere halvdel, eller hvordan man siger. Så kan man putte sådan en her ned i. Så har vi sådan en her, der flipper op. I stedet for, der sidder sådan en sådan en, der dækker det hele her. Det vil være synd. Så skal vi lige have lidt der. Hvad tænker vi? Vi tænker sgu ikke så meget mere i dag. Vi er blevet trætte. Meget trætte. Hvad har vi heroppe i? Af sjove ting. Har jeg ikke en... Nå, lad os se. Der er ikke en lille blomst eller sådan noget heroppe i. Ved I hvad? Jeg tager da bare lige en bog på sig måske. Og bare se her, jeg har reddet en af mine bøger her. Den var jo gået op. Så nu har jeg brugt det her stof her, jeg har fået af Helle. Som baggrund. Eller som, hvad hedder det? Ja, ryggen af min bog. Og det er den der med min infrared ting i. Så vi skal da lige have et eller andet hernede at lægge. En lille sød blomst eller noget her. Åh, det var stor. Meget mindre piger. De er også store. Kigger vi her, hvad har vi her? Vi har en eller anden småtteri her. Nej, det var godt nok også stor. Nå. Det var lige højt nok. Jeg kan rykke det der. Han skriver, jep, har fået en ny for et par måneder siden. Samme årsag. Jeg havde heldigvis forsikring på. Ja, heldigvis er på det. Ellers kunne det da også gå hurtigt galt, hvis man ikke har det. Nej, dem der kan vi ikke bruge.
Har vi ikke et eller andet sødt et par solbriller? Nej. Den her måske. Det var da meget sød, den her. Ja, det kunne godt være der. Super. Så kan vi lægge den her væk. Sådan der. Den kan komme over på symaskinen og lægge. Og hvad siger så? Så har vi allerede fået lavet en indsats her. Eller hvad det hedder. Der var så en lomme her. En lomme her. Og en lomme her. Og ved på den anden side, så kan man vælge, om man kan have den som skrivefelt, så man bare lige kan lægge den ind i bogen. Eller man kan lave den der flap på. Jeg tror ikke, jeg vil have flappen på den her. Den her tror jeg bare, at jeg vil bruge til, at man kan stikke ind. Bare så lige sådan. Og bare så her. Næsten ens. Jeg har ikke noget perlehalløj derpå, men det er også lige meget. Det behøver man jo heller ikke. Og blonderne med. Nå, det har også. Nå, så blev det ikke til den her i dag. Så bliver klokken alt for meget. Skal jeg lige rive frem her, hvad vi har lavet. Hvis jeg kan finde det igen. Og det skulle da godt gå det her, mand. Det har da godt nok på lagt langt væk. Jeg kan slet ikke finde det. Det var sgu da imponerende. Nå. Ja, ja. De er væk. Pist væk. Det skulle da ikke være rigtigt, hva'? Kan det ikke bare forsvinde? Og når jeg skriver fedt at se papiret i brug. Yep. Vi skulle jo i gang med den jo. Ej, hold nu fast. Du finder ikke, hvordan man har skidt dem ud, eller hvad? Næh. Ej. Hvor er det, er bare typisk mig. Jeg kigger lige herovre bagved her. Nej. Ej, det ligger lige her. Jeg skulle bare fjerne min idébog, jo. Men så var der også en her, til at kunne sætte op på. Den lægger vi lige væk. Sådan der. Vi fik lavet en ekstra lille lomme. Og så fik vi lavet den her. Med en lomme her, her, her. Så det blev da til lidt forskelligt her i dag. Alligevel. Selvom vi ikke vi nåede så meget. Men vi gennemgik jo også lige nogle hurtige fif med, hvordan man kunne lave nogle forskellige ting. Men her i næste uge engang, så begynder jeg at lave nogle flere film med det. Fordi jeg synes, det er rigtig sjovt at lege med. Så yes! Og Mette skriver, at det var også nogle gode idéer. Tak for i aften. Jamen, velbekomme. Og Hanne skriver, kender det? Ja. Jeg vil da bare sige tusind tak for en super hyggelig aften, som sædvanligt. Jeg har hygget mig, og det har bare været så hyggeligt. Og hvis nu der kommer nogen ind fra YouTube-kanalen af og ser den her, så må I gerne gå ned og abonnere hernede, sådan så vi kan få nogle flere abonnenter. Og jeg kan røbe så meget, det er, at der falder en god præmie, når vi kommer op på 500 medlemmer på YouTube. Og når vi runder de 1000, så er der gavekort på 1000 kroner. Så ja, så er det bare med at få delt alle filmene, og delt mine grupper, og delt min YouTube-kanal, og så kan man være med i en lodtrækning om 1000 kroner, når vi kommer op på 1000. Og når vi kommer op på 500 på YouTube,
så er der også en rigtig god gave. Men det vil jeg vende tilbage til, når det er, vi nærmer os. Men I må have en rigtig dejlig aften, og vi ses derude. Hej hej!